Velkommen her til Absolut Horses. Vi er taget til sommerstedet, hvor Andreas og Christian Skov er værter for Danmarksmesterskaberne i ridebanetræning for 6. år. Og Christian, hvad kan vi glæde os til de næste par dage? Jamen, først og fremmest skal jeg glæde jer til sol og sommer selvfølgelig. Første dag ser godt ud. Vi er 26 grader, solen skinner, god ridning og godt humør. I morgen kører de første indledende runder for Young Rider, og vejret lover godt igen. Fredag kører første runder for senior, og lørdag kører vi finaler for Young Rider, og søndag kører finaler for senior også. Men det bliver rigtig, rigtig gode dage. Høj sol og masser af god ridning. Der er gratis entré i morgen, hvis det er der, jeg tænker at komme. Ellers så kom forbi i weekenden, hvor der vil være flere mennesker, der vil være gang i den, der vil være grillpølser, der vil være øl, der vil være burger, der vil være hoppeborg til børn, børnespringbane og en masse god underholdning og fest hver aften. Så vi håber at se en masse hernede, så kig forbi. Vi ses.